Hvis der er noget, der er rigtig meget over i tiden lige nu, så må det være sådan noget som AI og ChatGPT. Så det er nok nogle ord, som det er, at du har hørt før. Jamen, jeg begynder jo at arbejde lidt i, okay, jamen altså, hvad kan AI og ChatGPT gøre for autocampister? Og jeg har faktisk begyndt at bruge ChatGPT specifikt mere og mere, når jeg er på autocampertur. Jeg vil faktisk sige, at jeg er der, hvor jeg bruger ChatGPT hver eneste gang, når jeg er på autocampertur. Det er ligesom blevet en del af de apps eller services, jeg bruger, når jeg er afsted. Så hvad kan man egentlig bruge ChatGPT til? Jamen, det vil jeg komme ind på i den her video. ChatGPT, det er jo bare en af de her AI-platforme, der findes. Så for at ligesom bruge ChatGPT, jamen, så skal man bruge sådan en fætter her. Det her, det er bare en ganske almindelig telefon, men det vil kræve, at du selvfølgelig har adgang til internettet, før du kan bruge ChatGPT. ChatGPT, det er en AI-chatbot, som der kan hjælpe med en masse ting. Og den kræver altså, at du har forbindelse til internettet, så det er altså ikke en offline service, man skal bruge. Så det skal man lige være opmærksom på. Så du sidder måske og tænker, okay, jamen hvad kan ChatGPT gøre for mig som autocampist? Først så tror jeg måske, at vi skal prøve at finde ud af, hvad er ChatGPT? Jamen ChatGPT er en form for AI-model, som egentlig er en sprogmodel. Den kan ikke tænke i sådan den logiske forstand, ligesom mennesker kan, men den kan ligesom hjælpe med at færdiggøre tanker, hvis man kan sige det på den måde. Og det er sådan lidt svært at forklare, men jeg tror det nemmeste, det er simpelthen at illustrere det med nogle eksempler på, hvad det er, jeg bruger det til. Inden vi går i gang med det, så skal det selvfølgelig lige siges, at ChatGPT er jo ikke en, 100% fejlfri model. Det vil altså sige, at man skal måske lige selv lave lidt research, og det kan godt være, at den siger nogle ting, som er hele eller halve sandheder nogle gange. Men jeg tror, det jeg bruger den allermest til, det er som inspirationsværktøj. Det er til at finde ud af, hvor skal vi køre hen? Kom med nogle gode forslag til noget seværdigheder, eller nogle restauranter, eller nogle destinationer. Det er sådan nogle ting, jeg bruger den til. Så alle de ting, hvor man måske før googlede sig til, jamen så er der altså nogle scenarier, hvor ChatGPT giver et mere personligt svar på ens spørgsmål. Så lad os prøve at hoppe ind i det og se, hvad det er, jeg bruger ChatGPT til, når jeg er afsted i autocamper. Så det første, vi skal, det er, at vi skal have åbnet ChatGPT. Så ChatGPT, det kommer som en app til ens telefoner, man kan hente. Og appen, den hedder simpelthen bare ChatGPT, så den er nem at finde. Jeg er lidt i tvivl om, det kræver, at man har en konto eller logger ind. Det tror jeg måske, det gør. Og så er der både en gratis og en betalt version. Det skal siges, at jeg betaler for ChatGPT. Men man kan altså sagtens starte med at bruge den gratis version, og så finde ud af, om det er noget, man bruger. Hvis det er noget, man ender med at bruge, så vil jeg sige, at den betalte version, den giver os nogle flere muligheder. Men man kan sagtens starte med den gratis version. Jeg har her åbnet ChatGPT op. Og det egentlig er, det er bare noget, man skriver med. Så det første, man skal, når man snakker med ChatGPT, det er ligesom at komme med den her information til, hvad for et scenarie du sidder i. Fordi ChatGPT, den ved jo ikke lige præcis, hvem du er og hvor du er henne i verden. Så til at starte med, der er du nødt til lige at definere, okay, men hvad er det her handler om? Så jeg kan for eksempel starte med at skrive, at vi er en familie på 4 med 2 børn, der er afsted på autocampertur. Det er ligesom konteksten. Så ved ChatGPT, okay, jamen, det er ligesom det, vi er i gang med nu. Altså, vi sidder ikke på, i en flyver på vej til Dubai. Og jo mere information du giver ChatGPT, jo bedre svar får du. Så lad os nu bare for sjov skyld, lad os sige, at jeg sidder et eller andet sted på Fyn, og vi skal køre en autocampertur rundt på Fyn. Og jeg kunne godt tænke mig nogle forslag til, jamen, hvor skal vi køre hen? Så lad os bare sige her, jamen vi er den her familie på 4 med 2 børn afsted på autocampertur. Vi vil køre rundt på Fyn. Kom med nogle forslag til seværdigheder og destinationer. Bum. Så sender vi den afsted, og så vil ChatGPT nu gå i gang med at generere et svar til os. Den går ud og søger på nettet, og så bruger den information, den finder, til at lave et svar til os. Og her kommer den så med en masse seværdigheder og destinationer, hvor den tager højde for, at vi er en familie på 4 afsted med 2 børn. Og det er nemlig det, der er vigtigt med konteksten, fordi hvis man nu er afsted, lad os bare sige 2 voksne, jamen så vil den højst sandsynligt ikke komme med de samme forslag. Her der kommer den for eksempel med Egeskov Slot, Odense Zoo, Fynske Landsby, H.C. Andersens Hus og Fjord Bælt i Kerteminde som værende muligheder for os at besøge. Og det er faktisk lige præcis det, vi ser her. Det er faktisk det, jeg bruger den allermest til.
det er simpelthen at holde et eller andet sted og tænke, okay, jamen hvad kan vi se her i nærheden? Hvor jeg før brugt måske Google Maps til at zoome ind og se, hvad der lagde i nærheden. Jeg brugte TripAdvisor, noget Google, altså noget i den stil her. Jamen, nu der kører jeg bare mere og mere ind på chat, fordi det er som om, at ChatGPT den søger på de her platforme for mig. Og så finder den de svar her. Og det er fedt, nu har jeg brugt ChatGPT i noget tid. Altså nu kan man se her, nu kommer den både med en titel og en beskrivelse og endda et billede af stedet. Så den bliver altså også bare vildere og vildere til sådan nogle ting her. Og så kan man jo sige, jamen hvis der er noget af det her, man synes, der er spændende, jamen så kan man jo køre derhen. Men man kan altså også fortsætte den her samtale med chat. Så lad os sige, at jamen, jeg er ikke helt tilfreds med dem der. Jeg vil godt have nogle flere muligheder for nogle indendørs aktiviteter. Så kan jeg jo bare skrive det til den. Jeg vil gerne have nogle forslag til indendørs aktiviteter. Og så sende den. Fordi det kunne være, at det er dårligt vejr, eller vi kører om vinteren. Så kommer den med nogen her. Den ved, vi kører i samme samtale, så den ved, vi er afsted på autocampertur. Vi har 2 voksne og 2 børn, og vi vil køre på Fyn. Så nu kommer den med Naturama i Svendborg, Jernbanemuseet i Odense, Fyrtøjet i Odense, værftshallerne i Nyborg, Lego House i Billund, oplevelsescenter, altså alle mulige gode forslag. Nogle af dem kendte jeg i forvejen. Der er også nogle her på listen, som jeg egentlig ikke har hørt om før. Og hvis man nu var i nærheden eller et eller andet sted på Fyn, jamen så kunne det jo være, at man kunne bruge det her som inspiration til at tage hen og besøge de steder. Og det er lige præcis det her, jeg bruger ChatGPT til. Så simpelt er det faktisk at bruge den. Jeg vil sige, jeg bruger det bare mere og mere, når det er, vi er afsted. Nu kan jeg endda sidde herhjemmefra og sidde og spørge, jamen hvad kunne der ligge på Fyn? Men tit så er jeg afsted, og så, altså når vi kører autocampertur, så ved vi tit ikke, hvor vi ender op henne. Så kører vi, og så lige pludselig så er vi i Svendborg, eller hvor det nu kunne være. Og så kan jeg altså bruge ChatGPT til at gå ind og spørge, jamen vi holder i Svendborg lige nu. Hvad er der her omkring, som vi kan se? Jeg kan altså fortsætte ned ad den her samtale, fordi nu sidder jeg ligesom ved at lave en lille udflugt på Fyn sammen med chat. Så det er en af de ting, man kan bruge den til. Hvis jeg fortsætter ud af den her samtale og bare skriver, så bliver samtalen her, den bliver ligesom større og større, og den bliver mere og mere detaljeret. På et eller andet tidspunkt, så kan man godt komme ud af et tidsspor, eller man har ligesom udforsket alle muligheder, der er, så begynder de svar, der kommer fra chat, at blive måske ikke de svar, man er ude efter. Og så kan man altså bare over i højre hjørne trykke, at man vil starte en ny samtale, og så resetter ChatGPT. Så skal man bare huske, at så er vi nødt til at starte vores prompt forfra. Det vil sige, at nu der ved ChatGPT ikke, at jeg kører autocamper. Den ved ikke, at jeg har 2 børn. Den ved ikke, hvor jeg er, eller hvor jeg vil hen. Så det er jeg altså nødt til at definere først, hver gang jeg snakker med den. Så bare for at komme med et andet eksempel. Lad os sige, at vi holder nede i Hamburg, og vi vil gerne se, jamen, hvad kan vi der omkring. Så jeg er igen nødt til at definere over for chat, hvem er vi, og hvad er vi afsted. Så jeg skriver, at vi er en familie på 2 voksne og 2 børn i autocamper. Det er ligesom konteksten. Det er sådan en god måde at starte på. Altså den siger, jamen, hvem er vi, og hvad kører vi i? Vi holder i Hamburg og vil gerne videre ned i Tyskland. Kom med forslag til spændende seværdigheder og destinationer i midt-nord Tyskland. Bum. Så send den ind. Så kommer det med nogle forslag her. Den kommer med Heidepark, noget der hedder Lüneburger Heide, et eller andet naturområde, Miniatur Wunderland i Hamburg, Hansapark, noget Timmendorfer Strand og en Autostart. Og det her, det skriver den så også er i Nordtyskland. Så kommer det med muligheder i Midttyskland, Harsen, Phantasialand, Legoland, Discovery Center. Igen, forskellige ting. Igen her, der kan vi se, at den er god til at komme med de her forslag. Nogle af dem kan du måske bruge, nogle kan du ikke bruge. Men igen, hvis du ikke får det svar, du er på jagt efter, jamen så fortsæt med at prompte den. Lad os nu bare sige her, at jeg er ikke helt tilfreds med det der. Jeg vil gerne have noget, der er lidt mere børnevenligt, og som er indendørs, måske med bademulighed. Så jeg skriver bare, at jeg vil gerne have nogle indendørs aktiviteter, fordi det måske er vinter, gerne med
mulighed for at bade. Bare for sjov, lad os se, hvad den kommer med det. Så går den ud og søger på nettet efter noget information. Så kommer den med Weißenhauser Strand. Også et godt bud, der har vi også været, det er super godt. Ostsee Resort Damp, aner ikke hvad det er. Holsten Therme, jeg aner ikke hvad de her ting er, jeg har aldrig været der. Og et badeland i Wolfsburg. Der er for eksempel den her Holsten Therme, ligger i Kaltenkirchen, som er et badeland med noget pools og rutsjebaner og saunaer. Og det ligger tæt på Hamburg. Så igen, den kommer bare med gode muligheder, som man måske ikke havde tænkt på at besøge. Og som man kan se, så er det et yderst godt værktøj. Og jeg bruger det bare mere og mere. Og jo mere man bruger det, jo mere finder du ud af, hvad skal du spørge den om, og hvad for noget information skal du give den for at få de svar, som du gerne vil have. Og der er uendelige muligheder. Du kan bare spørge den om alt muligt, men jeg vil sige, at det her det er det, jeg bruger den til allermest, når vi er afsted på tur. Du kan også, ligesom vi gør nu faktisk, sidde derhjemme og så bruge den til at planlægge din tur. For lad os nu bare sige, at vi sad og var ved at planlægge en tur ned til Tyskland. Jamen så allerede her, så kan jeg begynde at få nogle forslag til destinationer, man kunne køre ned og besøge. Og det er lige præcis sådan, som jeg bruger ChatGPT, når det er vi er afsted. Det virker meget simpelt. Og det er det egentlig også. Altså, du tager appen op, forklar den konteksten, sig, jamen, vi er en familie eller en whatever afsted, så mange i den her aldersgruppe. Vi kører i en autocamper, bum, så har du konteksten. Så sig til den, hvor er du henne? Vi er i Hamburg, vi er på Fyn, eller hvor vil du gerne hen? Vi vil gerne til Oslo, vi vil gerne til København, vi vil gerne til Hvide Sande. Altså skriv det sted, som du gerne vil hen, eller det sted, du befinder dig i. Det sammen med konteksten, og så, hvad er det, du gerne vil? Jeg vil gerne have forslag til destinationer, seværdigheder, spisesteder, naturskønne oplevelser. Altså, whatever du har brug for, og så, bum, så kommer den med det. Det er simpelthen voldsomt genialt. Det er det bare. Altså før, hvor jeg sad og kørte rundt på Google Maps og TripAdvisor og whatever, ikke også, for at sidde og sammensætte de her ting og se, om der lige var noget, der var spændende. Nu gør chat det for mig, og den gør det sådan der. Og det er det, der er så smart ved den. Jeg startede også ud med at sige, at der er nogle ting, som den nogle gange fejler på, og det er der. Det er egentlig ikke fordi, at den kommer med forkerte bud. Altså de ting, den kommer med, skal nok være reelle nok ting, men det kan altså godt være, at nogle af dem er lukket. Det kan godt være, at den ikke lige tjekker det. Det kan også være, at nogle af dem ikke helt ligger det sted, som man måske siger. Jeg har især oplevet det, hvis jeg siger, find et eller andet inden for 100 km radius af Hamburg. Nogle gange så rammer den lidt forkert, så det er som om, at når du begynder at arbejde med mere specifikke distancer, så kan den godt nogle gange fejle lidt. Men igen, det bliver bedre og bedre, og de svar, den kommer med, bliver bedre og mere detaljeret. Nu har den endda billeder på de forslag, den kommer med, og det havde den altså ikke, da jeg startede med at bruge den. Så den er bare super god til det her med ligesom at komme med nogle gode forslag, og så kan man så selv begynde at dykke ned i dem. Så kan man jo sidde med den liste her af forslag, den kommer med og sige, jamen det der, det lyder spændende. Og så kan man google det, gå ind på deres hjemmeside, finde ud af, jamen har de åbent? Hvad koster det? Hvordan er det? Og så kan man sige, det var ikke lige noget. Og så kan man gå tilbage til chat og så sige, prøv lige at komme med nogle flere muligheder, eller komme med noget indendørs, eller komme med noget, der er mere for små børn. Det er egentlig bare det, jeg vil med den her video. Det er simpelthen bare at vise, hvordan man kan bruge et værktøj som ChatGPT til at planlægge sine ture i autocamper. Vi bruger det mere og mere, og jeg kan kun anbefale, at man prøver at gå i gang med det. Til at starte med kan det godt virke sådan lidt mærkeligt, men jeg vil garantere dig for, at når du først begynder at bruge det, så vil du bare begynde at bruge det mere og mere, og du vil opleve flere og flere ting, du kan bruge det til. Så hvis du har fundet nogle ting, som du bruger ChatGPT til, så smid dem lige ned i en kommentar hernede, fordi at, jo flere forslag og mere inspiration vi kan få til, hvad man kan bruge det til, jo bedre er det. Så tak fordi I så med, og jeg håber vi ses i den næste video.